I think of love, it's always you that I think of. When I think of tears, it's always you that I cry for. Baby, won't you please come back to me and stay? But baby, there ain't no other way. Maybe this is how my life begins, so maybe this is how it ends without my lovely lady. You are the only one to answer. Are you still in love with me? Without my lovely lady, you are the only one to answer. But baby, there ain't no other way. No, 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 no. Baby, won't you come and stay? Ej, tak skal I have. Så er der altså virkelig spredt god stemning i studiet. Tak for det, også Alexander Kravlund og Kasper Bay. Nå, Benjamin. Så er den altså kommet, din CD, eller på mandag udkommer den. På mandag udkommer den. Back in Town, vi har den her på skærmen, og det er garanteret dejligt for dig at se den. Det og er det. Lige om lidt, så er den altså derude. Ja. Det er ikke så lang tid siden, du var i studiet og indspillede den, og du ville gerne have, at det skulle foregå på en helt bestemt måde, nemlig at det skulle indspilles live. Lige præcis. Der er jo mange andre, der vælger ligesom at have et instrument ad gangen, en stemme ad gangen, klippe det hele sammen til sidst. Sådan det skulle være live. Lavkageproduktion. Lavkageproduktion. Ja. Det er der mange, der bruger. Ja, det gjorde du ikke. Hvorfor ikke? Fordi at jeg har været ude og spille så meget live i år. Jeg har jo nogle sangskriverklubber, vi også kommer ind på, men det betyder, at jeg har spillet 150 gange i år. Mm. Og derfor den her live feel med varme, med spontanitet. Det er det, jeg gerne vil fremhæve på pladen. Så derfor gik vi i studiet i 2 dage. Mm-hmm. Vi havde ikke mere tid end det. Nej. Og indspillet sådan set hele pladen. Jeg har så tilføjet et par solonumre senere hen. Men med band, der er det alt sammen live. Og så har vi så dubbet, som det hedder. Vi har snydt lidt. Vi har puttet nogle ekstra instrumenter på. Som trombone, trompet. Mm. Men stemningen er altså stadig live? Stemningen, ja, og jeg har sunget og jeg spillet, altså gitaren og min sang er live. Der er ikke blevet klippet noget af det. Det er simpelthen, jeg vil gerne have, fange det moment, hvor der er den her gnist imellem bandet. Og det er jo nogle dejlige drenge, jeg har med. Ja, det kunne vi jo se. Ja, det er den nemlig. Ja. Så... Men hvorfor er det er så vigtigt for dig? For jeg ved jo også, som du lige nævnte, de der spilleklubber, du har. Altså, det er ligesom open mic night, man kender det for stand-up-komikere. Ja. Simpelthen en mikrofon, der bliver stillet til rådighed for ukendte stand-up-komikere. Ja. I det her tilfælde er det så dig, der simpelthen tager nogle ukendte sangere og musikere med ind i klubberne. Hvorfor er det vigtigt for dig, at det her live, det bliver, den stemning bliver spredt ud i vores byrum? Det er vigtigt, fordi at vi har haft 10 år, synes jeg, eller måske 15 år, med meget jam og meget covermusik. Og jeg synes, vi har så meget mere at byde på. Vi har en skandinavisk tone her, fra hele Skandinavien selvfølgelig, men også fra København. Vi har masser af fantastiske sangskrivere, som er ved at blomstre. Og da jeg selv startede ud for 5-6 år siden, der var det utroligt svært at komme igennem til spillesteder. Mm. Der var ikke nogen, der kendte dig. Du havde måske ikke så meget på det repertoire. Og jeg vil meget, meget gerne skabe et rum, hvor der var plads til originalmusik, frem for at det skulle være noget, som folk genkendte. Mm. Og derfor er det vigtigt for mig, at der er steder hver uge, hvor folk kan komme hen og prøve sine ting af.
og prøve det over for et publikum. Men det tager altså tid. Det tager jo tid at både vende spillesteder til at tage originalmusik. Det er jo et sats. De ved, at det er meget populært at høre TV2 eller George Michael eller alt muligt andet fantastisk. Så derfor har de tit bare sagt, men så hyrer vi et band, der kan spille det. Og så kommer der folk, fordi de genkender det. Mm. Men ved at sige, nu tager vi og satser på noget nyt, noget originalt, så vender vi stille og roligt publikum til at gå ud og lytte til originalmusik, som de ikke kender i forvejen. Vi vender spillestederne og dem, der står med pengene om bag der, til at se, om der er et publikum, der er musikerne. Og på den måde, så får vi skabt en blomstrende udvikling i det originalmusikken i København. Så det er altså at åbne op for nogle tilbud til både jer som musikere, men også til os andre og til spillestederne. Lige præcis. Men hvad kommer der ud af det? Udover at musikken kommer ud, så får I også et særligt fællesskab, har du fortalt mig om. Hvad er det for et fællesskab? Jamen det er en slags community, foreningsånd, ikke? Som bliver skabt i det, at vi har det samme mål. Ikke? Vi har det samme mål, det er at få ens hjertebørn ud. Mm. Og det, der sker noget helt specielt ved, at man står på samme grobund og vokser sammen og inspirerer hinanden. Det er sådan, jeg prøver at sammenligne det med, at der, fordi der kommer rigtig mange på de her scener, rigtig mange sangskrivere. Og den sunde konkurrence, der er i, at vi har 50 sangskrivere, som alle sammen har noget rigtig meget at byde på. Vi inspirerer hinanden, vi gør hinanden bedre, vi sætter os op, vi vil gerne kunne være lige så gode som de andre. Og lidt ligesom sådan Nørrebrogade med Alsofarma-butikkerne, ikke? At der ligger 50 ved siden af hinanden, og de overlever alle sammen, fordi folk ved, hvor de skal gå hen for at høre, eller for at spise. De hører ikke så mange Sofarmaer, men de spiser dem for det meste. Men de ved, hvor de skal spise dem, og det samme med de her klubber. Der prøver jeg at skabe et forum, hvor folk ved, altså lytterne ved, hvor de skal gå hen, men også sangskrivende ved, hvor de skal gå hen for at blive inspireret. Mm. Og så hjælper folk hinanden. Ja. Altså på min plade her, det er jo sådan virkelig et produkt af de sidste halvandet år, hvor jeg har kørt de her aftener, sangskriveraftener. Fordi at jeg har både mødt musikerne her igennem det, og så har jeg andre sangskrivere, som også er med, som kommer ind og sunget noget kor og hjulpet til. Og det samme har jeg gjort ved andres sangskriverplader. Så vi hjælper hinanden. Der er en fællesånd. Der er ikke sådan en hvor man kun går efter egen næse, vel? Mm. At man går simpelthen efter en eller anden form for fællesskab, fordi vi får skabt et publikum i fællesskab. Og det publikum er interesseret i at lytte til vores type musik. Og jo flere, der kommer til det, så selvom vi er mange sangskriver, så kommer der også et publikum. Og det er jo samspillet mellem publikum og sangskriverne, som både skaber aftenerne. Og måske er det også en del af det, som du tror nemlig på, at Danmark bryder igennem som et tekstforfatter eller sangskriver. Sangskriver land lige om lidt, eller om et par år sådan cirka. Det har jeg i hvert fald. Hvorfor har du den fornemmelse? Fordi at jeg kører de her sangskriveraftener hver uge, og jeg har cirka 3 sangskriveraftener hver uge, hvor der er noget arrangeret og noget åbent. Det er sådan, jeg kan ikke køre det fuldstændig åbent, fordi kvaliteten er høj, men det hver uge, hvis der var 3 scener hver uge, hvor der var kun sådan open mics, det vil gøre, at niveauet måske ikke var så højt alligevel hver aften, og det gør jo så, at publikum ikke kommer. Så derfor er noget af det arrangeret, og noget af det er åbent. Men du kan høre, at der er altså nogle gode forfattere derude. Der er fantastiske, både forfattere og sanger og sangskriver. Ja. Der er rigtig mange. Ja. Og vi har haft gæster fra både USA og fra England og fra Tyskland, som har været oppe og spillet på de her scener. Og de er alle sammen meget positivt overrasket over, hvor høj kvaliteten er. Ja. Benjamin, jeg vil sige tillykke med dit første album. Ja, og så er der jo meget mere at høre til dig, hvis man har lyst i morgen på Blågårds Apotek på Nørrebro. Der er release party. Der er release party på Back in Town. Alle er velkommen. Tak for besøget. Tak.